det er ikke bare os, der lever her på denne planet. Altså, der er mange andre forskellige dyr, og naturen er en kæmpe stor fordel at have. Med projektet har vi jo prøvet at sætte fokus på, hvordan vi skal udvikle vores boligområde i fremtiden, sådan så at det ikke kun er mennesker, der er i fokus, men også handler om andre arter. Jeg håber virkelig, at vi bliver bedre og bedre til at fortsætte med at lege med muligheder og idéer i forhold til, hvordan andre har det. Så nogle af det der var fantasi, og derfor også kunst jo kan rykke med så mange ting. Altså jeg håber, at Taastrupgaard bliver et flottere og tryggere sted for de unge. Og et sted, hvor man kan bruge sin fritid meget bedre på. Nogle strukturer, man kan kigge på og blive inspireret af. Beton er industrielt fremstillet byggemateriale. Det repræsenterer ofte et problem i dag, hvor betonbyggeri skal renoveres. Fordi beton er ikke nødvendigvis en knap ressource, men nogle af de ting, vi laver beton af, er faktisk en knap ressource. Og det er ret svært at komme af med betonen til ting, som vi egentlig synes er værdifulde at bruge dem til i vores samfund. I det her tilfælde så har 8. klasses eleverne fra Ole Rømer-skolen og Superflex samarbejdet. Og Superflex har ligesom inviteret dem helt med ind i det kunstneriske maskinrum og har fortalt om den her vision omkring sameksistens og en større global dagsorden, man arbejder med der. Og ud fra det har vi så snakket om, hvordan kan man så tænke det i forhold til alle de forandringer, der sker i Taastrupgaard. Hvad er det for en fremtid, de unge gerne vil være med til at se herude? Det får mig til at tænke på naturen og hvordan vi egentlig passer på naturen, fordi der er mange, der smider skrald ud i naturen, og jeg tænker på sådan der, og dyrene og fisk kan jo spise det, og så dør af det. Hvorfor er det vigtigt at bruge de unges stemme? Det er jo jer, der skal leve med de her forandringer, og I ved bedst, hvordan det er at bo i de her sammenhænge. I forhold til klima og sådan noget, der er det jo med rette, at der er mange unge, der er frustreret på de generationer, der har været før. Fordi vi har haft mulighed for at stoppe op før med at ødelægge planeten så meget. Ikke? Når den endelige skulptur er færdig, så kommer den til at skulle stå nede ved pladsen ved blok 85, som er der, hvor den aflagte beton blev taget fra. Velkommen, kom ind og kig. Og der kommer den så til at stå og fortælle den historie om genanvendelse af beton og give noget tilbage til naturen.